Jens og hans kollega er langt fra færdige med at håndtere uacceptabel opførsel i natten. De er nu ankommet til Nørreport, hvor en 7-Eleven-medarbejder har anmeldt en mand for tyveri og chikanerende adfærd. Hvad har han truet med? Jamen, at så tyrker og sådan noget hjemme, de skulle okay. Ikke arbejde med to. Ja, okay. Mig har han også stået på et grænt på den her, hvor jeg simpelthen kommer op. Du skal ingen sted. Du skal komme også på derovre. Jeg vil gerne gøre det, men ikke lige det herovre. Det var ikke for at gå væk fra dig. Lige på derovre. Ja, vi går sammen. Mm. Ikke være sur. Jeg går med. Kom, afsted med dig. Jeg går med. Jeg går med. Ikke sur på mig. Jeg går med. Ja, jeg er ikke sur. Jeg går med dig. Jeg vil dig ikke. Jamen, jeg kan godt se, at du går med. Det er rigtig godt. Ja, men vi... Men det regner også. Ja, men vi skal være indenunder, det regner. Det er en god idé. Det regner. Det må vi ikke. Du må ikke følge. Så heller ikke. Vi bliver ikke sur på mig. Jeg er ikke sur på dig. Jeg er ikke sur på nogen. Godt. Jeg er ikke sur på nogen. Godt. Det er lovpligtigt at opgive navn, adresse og fødselsdato, hvis politiet beder om det. Kan du huske dit CPR-nummer? Ja, jeg vil ikke give det til dig. Oplys din fødselsdato og din adresse nu. Opfyld selv din fødselsadresse til mig. Du ender med at blive anholdt og kørt ind på Station City. Det skal du være klar over. Jeg stiller mig tæt på. Du skal ikke gå så tæt på mig. Ikke så tæt. Nej, du skal oplyse din fødselsdato og din adresse. Jeg har ikke sagt. Prøv at høre efter. Jeg vil gerne være alt, hvad du gerne. Nu skal du oplyse din fødselsdato og din adresse. Jeg er med dig. Jeg er med dig lige nu. Jeg gør alt, hvad du vil gerne have i livet. Det lover dig. Jeg er din. Jeg er med dig. Jeg prøver ikke at være dum eller noget som helst. Jeg er med dig. Allersidste chance. Hvad er din fødselsdato og din adresse? Jeg er ikke sikker på, at vi kan huske. Prøv lige at kigge på mig. Ja, vi kan godt. Kan du høre, hvad jeg siger? Ja. På Nørreport har en mand stjålet fra og chikaneret personalet i en 7-Eleven. Og Jens og hans kollega prøver at få ham til at samarbejde. Jeg har lyst til at gå hen og købe nogle øl. Du må ikke handle i 7-Eleven. Du er ikke ønsket i 7-Eleven. Og hvis ikke vi finder ud af, hvem du er, så bliver du anholdt. Men jeg har lyst til lige at smutte. Det kan du ikke. Langt om længe lykkes det betjentene at få manden til at oplyse sin identitet. Forsvarsforspørgsel til KR på fødselsdato og efternavn. Og mens Jens passer på manden udenfor, kan du ikke stille dig der? Går hans kollega ind og taler med den ansatte i 7-Eleven. Ja, stemmer lige her. Så bliver jeg her. Du skal bare blive stående der. Klarer du godt stå over for mig? Ja, ja. Hvis vi skal sigte ham for noget, så skal jeg have vidner på sagen. Det er det, mit spørgsmål til dig, der. Ønsker du at være vidne på en sag, hvor han er aggressiv eller et eller andet, som han får en bøde for? Og det betyder, at det vil være noget, der så potentielt formentlig skal i retten. Yes. Så det er enten det, eller så smider vi ham væk. Hvad vil du? Altså, jeg vil også gerne have ham væk, men jeg vil også gerne have ham væk. Altså, okay. Han har også meget behageligt. Godt. Godt. Hvem skal ikke? Jo, hvis du har mulighed for det. Må jeg sætte mig ned? Meget gerne. Sæt dig ned der. Jamen, du må også gerne sætte dig ned lige der. Den må du også gerne. Må jeg godt give dig mit bro-tryk? Nej, tak. Men sæt dig ned, hvis du har lyst. Det er meget fint. Udenfor fortæller den ansatte, at manden har været inde og ude af butikken og chikaneret dem flere gange i løbet af natten. Over en periode på hvor lang tid? Det har cirka været siden klokken 12, og han har været her. Okay, det er næsten 3 timer. Og han starter egentlig ud med at være meget normal og kommer ind og snakker med os og sådan noget. Og lige pludselig så går han amok og råber og skriger både mig og min kollega. Vi får ham så ud første gang. Ja. Og så kommer han ind igen og prøver at få købt noget. Og jeg er ikke sikker på, om han skal der, eller om det har været nogle af de andre gange. Okay. Men han har i hvert fald stjålet 3-4 gange inden for os i løbet af aften. Så på et tidspunkt... Hvad har han stjålet ellers ud over croissant? Alkohol, ved jeg, og noget mad. Han har stjålet, hvad er det, der hedder wraps, har han stjålet, ved jeg. Og sådan noget alkohol, tror jeg. Og I får varerne tilbage, på nær den der croissant? Er det rigtigt forstået? Ja, noget af det har vi fået tilbage. Vi får nogle øl tilbage, ved jeg. Men efter, jeg tror, det har været tredje gang, ja. Der var derinde, der ville jeg gå ud og ryge. Jeg havde fundet op. Ja, det kan jeg godt forstå. Så så begynder han at stå sådan, du ved, helt sæt op af mig og begynder at gøre sådan her på mig, og du ved, tæt på mig. Må jeg godt gå hjem snart? Lige nu, der venter du stå. Bare stille dig ved. Du har lavet et eller andet her, før vi kom, ikke? Det er vi ved at finde ud af. På Nørreport lader manden ikke til at synes, det er nødvendigt, at Jens og hans kollegaer har tilbageholdt ham. Men det er der rigeligt grund til, da den ansattes forklaring bliver mere og mere alvorlig. Så står jeg her, og så begynder han at stå sådan, du ved, helt sæt op af mig, og begynder at gøre sådan her på mig, og du ved, tæt på mig. Tæt på dig, hvordan? Du ved, grænse på mig, og tæt på mig, hvor jeg skubber. Tager dig på brystet?
Ja, ja. Og så siger jeg til ham, er du sur at gå væk? Og jeg skubber ham også væk. Vel? Ej, tak. Stil dig bare ind. Stil dig op ad væggen. Er du okay? Det er okay ikke at være okay. Ja. Det er bare for meget. Ja. Det kan jeg godt forstå. I hvert fald ikke lige det, jeg havde forventet på min mark. Nej. Da en blufærdighedskrænkelse er meget alvorlig, går Jenses kollega nu på udkig efter bevismateriale, der kan bruges i en potentiel sag mod manden. Videoovervågning, hvor står du præcis henne, da han tager dig på brystet? Der står I herude. I står herovre. Jeg skal prøve at vise dig. Okay, der er noget over den der, men du tager nok ikke. Ved du, om der var nogen af dine kollegaer, der så det? Nej. Sagen kører alligevel. Jeg har gjort noget, som I ikke kan have. Jeg er en sød fyr. Hej, Kenneth. Jeg er en sød fyr. Absolut. Jeg vil gerne gå snart. Ja, men stil dig bare hen og vent. Bare hold aftalen. Det, han bliver sigtet for, det er tyveri. Så bliver han sigtet for overtrædelse af ordensbekendtgørelsen, for at have været aggressiv og højråbende og skærpt sig. Og så bliver han sigtet for blufærdighedskrænkelse. Han får alle de sigtelser, han overhovedet kan få. Det er strafbart. Det er straflovsovertrædelse. Det kommer på en straffeattest. Det kommer aldrig nogensinde væk igen. Det er fair nok, at I bestemmer, ikke? Men jeg synes, det er fair nok, at når nu er at jeg er flink nok, så er det, at jeg går hjem. Læg dig ned. Du bliver sigtet foretagelse af straffeloven for butikstyveri og for blufærdighedskrænkelse. Ja. Ja. Og så bliver du sigtet for overtrædelse af ordensbekendtgørelsen. Jamen det er okay, og det er mig undskyld. Ja. 22 er trykken af, at jeg har en anholdt på Nørreport. Det skulle være med 2-7-8. Det går ind på mig, det der. Prøv at høre. Det går ind på mig, der. 10 stille, og så bliver lidt. Ved du hvad? Du har fået så langt lige en. Hold nu op. På Nørreport er manden anholdt, og Jens venter nu på en patruljevogn. Desværre i nattelivet, så er der også nogle typer, som den her mand, som bare er, ja, virker helt off. Altså, han har opført sig totalt åndssvagt, har været inde i butikken og gå og tage croissant og spise og stjæle øl, som han har gået ind og ud med til hjemløse og andre folk. Og vi forsøger egentlig at bare løse politiforretningen på stedet, og så til sidst så forsøger han at stikke af. Og så ender han så i håndjern, og der kommer en patrulje og henter ham og kører ham til Station City. Nå, nu er han anholdt. Nu kommer han med os. Hvor længe er der tilbage i din vagt? Fordi... 7. Okay. Jeg tror, jeg spørger om... Har du en chef, som godt kan forstå, at det her, det er... Han er helt ny, men jeg tror godt, han... Okay. Fordi du skal virkelig, virkelig overveje det her med at altså, få passet på dig selv i det her. Fordi det, altså... På et eller andet tidspunkt, så skal du tilbage på arbejde. Ja. Ikke? Altså... Og så du virkelig... Pas på dig selv i det, ikke også? Fordi det er... Jeg har taget til min kæreste, så hun kommer og henter mig. Dejligt. Nu skal du se. Der er nogle kontaktoplysninger på mig, hvis der skulle være et eller andet. Og jeg undersøger med DSB, hvad der eventuelt kunne være af videoovervågning derudefra. Fordi det er jo blufærdighedskrænkelsessagen, som er den klart tungeste, selvom det andet også er ekstremt grænseoverskridende. Nu er der en patrulje, som kører ind på City. Jo. Og du skal hjælpe dig selv, og så skal du opføre dig normalt for nu af? Så lad den hjælpe mig, for jeg har ikke noget problem. Nu ligger han her i håndjern, fordi han forsøgte at løbe før. Jens overdrager nu manden til betjentene fra patruljevognen. De tager ham med på stationen. Han er blevet sigtet. Han får det at vide en gang til, når vi kommer ind. Så kan det være, at han er dampet lidt af. Han fik lang line, og det hjalp ikke, og så endte på den her måde desværre.